det er sgu da min replik, det der. Kan du komme ud herfra, kvinde? For satan! Hej, tidligere på RC. Hvem er det, der er blevet så god til opera? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af Kendi. Nej. Hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af RC-køkkenet. Jeg skulle egentlig have haft min far med på programmet i dag. Ja, I hørte rigtigt, min far vender tilbage her i den her måned. Men jeg måtte penge på hende her i stedet for. Hvor er du dum? Nej, jeg har selv. Nej, jeg har selvfølgelig min dejlige kæreste med i dag. Det er dejligt. Nej, jeg sagde det bare, fordi jeg skulle have det så godt ud. Hvad? Christopher Kold har foreslået, at vi skal lave burger i den episode, så det gør vi for dig. Nu er det jo sådan mega dejligt at have min kæreste med i dag, fordi hun er jo rigtig god til at lave mad, så det kommer til at gå godt i dag, ikke skat? Ah, det tror jeg ikke. Nu skal du tænke på alt min madlavning, den skal ind i Sims, og der sker det at huset brænder ned, hvad jeg skal. Og ja, det er forresten mig, der har OCD her. Undskyld. Nej! den satte ud på kanten med vilje, gjorde du ikke? Eller var det mig? Det var garanteret mig. Altså, det burde jo være lige til, altså, brød, ost, bacon og kød. Hvis det her det går galt, altså, Gud bevarer Danmark. Er det nu blevet dronning? Du har en bums lige der. Ah, for satan, det gjorde ondt, det der. Hvad laver du, mand? Er det bare mig, eller ligner den der ab, der den bagpuler alle de andre? Nej, jeg havde ikke glemt, du havde den her. Jeg skal lige, vende et oplæg. Hej. Du har ikke lavet noget mad endnu. Det plejer sgu da at være manden, der siger det til konen. Hallo? Jeg er heroppe. Er en kniv mere interessant end mig? Okay, det er fint nok. Hvorfor har vi sådan noget her, Emma? Hvad er det her? What is this? Hvad fuck laver den her? Nå nej, det er ovnen. Og så skal du i gang med at vaske dine hænder. Siger du, jeg er en beskidt dreng? Jeg siger, du er en hobo. Hvad? Nå ja, jeg er inde på min egen kanal. Jeg ser min egen video. Sorry. Hobo. Fuck dig! Jeg er faktisk smart, drenge og piger. Jeg ved godt, sidste gang, der lavede jeg en lille bummert. Det gør vi ikke den her gang. Jeg har aldrig haft så meget kød i min hånd før. Lav dem om til bøffer. Nå ja, selvfølgelig. I valgte også at stege bøffen før, at I formede den sidste gang. Det ved jeg ingenting om. Vi har ikke vasket det der bord der i to. Nej! Nå, vi skal også have den spiced lidt op. That's us! Spicy meatball! Ah! Hvad laver jeg? Jeg ville holde fest her for at vinde bøffen, og så glemte jeg den her fucking tænd. Det er jo derfor, vi har den her, Christian. Velkommen til 2018. Det her, det ligner hjerner, der har lært at skide. Jeg er jo blevet helt professionel til det her. Altså, hvis der var nogen, der sagde det, at jeg havde lavet det her, så min mor bare tænkte, ha! Det passer ikke. Du kan finde den anden pande. Hvad siger du? Du kan finde den anden pande. Nå, jeg synes, du sagde, at vi kan filme den anden pande, som om den er mere interessant at filme. Skat? Ja? Har du styr på bøfferne? Fuck! Så skal vi bruge en saks. Det her det er godt nok min saks til pizzaen. Hvor helvede, min bacon falder fra hinanden. Nå, så. Hvorfor sidder den ikke? Fordi du ikke er tændt. Nå ja. Ja, drenge og piger, der er ikke noget bedre end at slå fødderne op og så se sin kvinde lave mad i køkkenet. Skynd dig. Jeg vil gerne have min mad, du ved. Jeg er en travl mand. Jeg skal have tid til at slappe af, du ved. Hvordan går det her over snuski buski? Jamen, det går sgu da meget godt. Jeg kan da bare gå og slappe videre. Altså, slappe videre. Jeg kan bare ikke vente med, at det bare kommer strømmen ind med likes. Men det er jo kun mig. Ja, men der kommer nogen lige om lidt. Bare vent. Må se. Din mor måske. Se, lige om lidt. Så kommer de flyvende notifikationerne. Okay, jeg kan... For helvede! Men jeg kan... Nej, nu gik mit bacon i stykker. Vil du ikke please gøre det? Ja, men det sprøjter jo. det sprøjter jo. Nu når vi til den svære del. Hvad med at den er vist i vejen. Den er. Det er simpelthen at skære brødet. Det er så svært. Altså, jeg kan ikke forklare, hvor svært det er at skære brødet. Altså, jeg er færdig. Man skal fandme være pornostjerne og god til at give blowjobs for at kunne få munden over den der. Jamen, det er jo heldigt, det er jeg jo. Der var engang en af min søsters venner. Han ville virkelig gerne have en cheeseburger, men han gad ikke at have ost i. Og så blev ekspedienten bare ved med at sige, du kan da også bare bestille en hamburger. Nej, nej, jeg vil rigtig gerne have en cheeseburger, men jeg vil bare ikke have ost i. Jamen, vi har hamburger på menuen. Nej, jeg vil rigtig gerne... Jeg kunne ikke holde den mere. Hvad kunne du ikke holde den mere? Var det fordi, det var sjovt, eller fordi du skulle host? Det var fordi, jeg skulle host. Nå, okay, jeg er jo ikke sjov. Altså, jeg ved ikke, om det er fordi, at min far ikke er med på programmet i dag, at maden ser så god ud. Så er det ikke mig, den er gal med. Det er fandme ham. Det er... Oh my god, jeg er helt stolt af mig selv. Wow, jeg har lavet mad. Au, nom, nom, nom. Nom, nom, nom. Undskyld. Fint. Det er fint. Det er fint. Jeg er fandme svedt og grædt og blødt tårer, mand.
lidt tårer. Og så siger du bare, det er fint. Ved du hvad? Det er faktisk fint. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må gerne tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Så må I selvfølgelig også gerne tjekke Emma ud. Ja, tjek mig ud. Altså ikke på den måde, altså tjek hende ud. Det, der er ikke ret meget at komme efter der. Ja, pisse men, gå ned i beskrivelsen, der kan I finde et link til hendes YouTube. Hun begynder meget snart med at lave gaming-videoer, hvis det er noget, I kunne tænke jer at se. Hvis I har forslag til, hvad vi kunne lave næste gang på RC Køkken, så skriv det endelig nede i kommentarfeltet. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på onsdag. Nå, men skat, det der med, at du pornostjerne og blowjob og sådan noget, jeg tror lige, de to, vi skal have en snak. Altså, det er ikke noget seriøst, det er bare... Du må da godt være med. Det var nemlig lige det.